Den første renæssance opstod i Italien som en indadvendt reaktion på den sorte død. Den begyndte i starten af 1300-tallet. Senere opstod også en renæssance i Europa, men det skete ikke før 1500- eller 1600-tallet. Men der skete noget før dette. I starten af 1500-tallet gjorde en flok tyske bønder oprør mod den katolske kirke. De ville have deres frihed, men den ville kirken ikke give dem. Derfor gjorde de oprør mod klostervæsenet i Tyskland og forlangede at kunne leve efter det, vi i dag kalder kommunisme. Dette samfund blev skitseret af gendøber-teologen Thomas Müntzer. Han sagde, Guds rige virkelig gjort som et jordisk samfund uden privat eje, klasser og undertrykkende statsmagt. Skal sammenligne et kommunistisk samfund med noget andet, kan man fx sammenligne det med et bofællesskab. Her ejer de jorden sammen, er fælles om omkostninger og beslutninger, og de hjælper hinanden. I 1800-tallet sagde en mand ved navn Karl Marx, at disse ideologier skulle videnskabeliggøres, og det gjorde han så. Sammen med en anden mand ved navn Friedrich Engels skrev han nogle bøger, blandt andet om den kommunistiske økonomi. De skrev blandt andet Das Kapital. De mente, at alle samfund starter som et ukommunistisk samfund. I dette samfund deler man jord, skibe, redskaber, hytter osv. Efter ursamfundet skal et slavesamfund opstå, hvor de nederste klasser bliver undertrykt. Herefter vil et feudalsamfund opstå. Et feudalsamfund vil sige, at vasallerne, som betyder tjener, havde et stykke jord at råde over. Dog ejede tjeneren eller nærmere bonden ikke jorden selv. Dette ord betegner en samfundsordning i middelalderen. Efter feudalsamfundet vil det kapitalistiske samfund begynde. Kapitalisme betyder, at alle har ret til at eje deres egen bolig og de materialistiske goder, de ønsker. Hvert individ ejer deres egen arbejdskraft. Socialisme refererer til en bred vifte af politiske bevægelser, der ønsker et socioøkonomisk system, i hvilket produktionsmidlerne, f.eks. fabrikker, finansielle institutioner, infrastruktur osv., er underlagt politisk kontrol og kommer alle samfundsmedlemmer til gode. Denne kontrol af produktionsmidlerne kan have forskelligt udtryk. Det kan fx være tale om statsejerskab, kooperativer eller arbejdernes direkte ejerskab over deres egen arbejdsplads. Ordet kommunisme stammer oprindeligt af det latinske ord communis, der betyder fælles. Oprindeligt var kommunisme en betegnelse for et samfund, hvor alle var fælles om alt. Kommunistiske tanker har også været en del af det politiske allerede for mange år siden, blandt andet under den franske revolution, hvor en fransk politiker udtalte sig for første gang på kommunistisk måde. På grund af den store klasseforskel i de første 4 samfund, vil det til sidst udløse en revolution, ifølge Marx. Denne revolution vil føre til et bedre samfund,
det kommunistiske samfund. Hvis man skal følge kommunismen fra punkt til prikke, så burde alle mennesker i samfundet have ret til de materialistiske goder, de ønsker. Om det er store diamanter eller dyre kameraer, gør ingen forskel. Det vil også sige, at i det kommunistiske samfund vil en god uddannelse ikke betyde noget overhovedet, rent økonomisk. Det vil være lige meget, om du er læge med lang universitetsuddannelse, eller om du er fejrmand uden nogen uddannelse overhovedet. Hvis man skal sammenligne liberalisme og kommunisme, er det en mulighed at stille det op på en anden måde, som en metafor. Er du liberalist, skal du klare dig selv. Forestil dig, at du er en øde ø i et øhav. Dine naboer er langt væk, og det kræver hårdt arbejde at komme til dem, og nå derhen, hvor de er. Hvis du vil nå til tops af kokospalmen, kræver det også hårdt arbejde, hvis du gerne vil op til de saftige frugter i toppen. På den samme måde kan du stille kommunisme op som et bofællesskab.